God aften og velkommen til klokken 11. Jeg har været lidt træt hele dagen. Jeg har lagt mærke til, at mit antal af views er så steget meget på de sidste mange dage, men det er jo kun godt. Men det er jo, jeg skal jo virkelig mange, hvis man skal leve det her YouTube, skal man jo have langt over 1 million views om måneden, jo. Men det er da godt nok, at det ikke går den anden vej. Altså, går var med min antal visninger stadig 40%, men nu er det stadig endnu mere. 43%, det er sådan en stor stigning. Jeg har jo ligget under 100.000 og 100.000. Men det er jo det, der er så forskel på, hvis man har normalt 1 million visninger, den stiger 43%. Ja, så det betyder jo, at man har fået 430.000 flere visninger. Så. Men det er jo klart, det stiger meget, når det er lavt antal. Nej, fordi jeg får 25.000 visninger mere på en måned, er ikke særlig meget. Altså, hvis jeg nu normalt havde haft 2 millioner visninger, og så fik 2 millioner og 25.000. Det er det, jeg mener. Det er derfor nok derfor, det stiger så meget. Ja, det er ligesom, hvis man har haft 10.000 visninger om måned normalt, og man stiger til 50.000 visninger. Så ens visninger er så stadig 500%. Så jeg skal ikke sådan få storhedsvanvid på det her. Men skulle da gerne op på over 10.000 visninger om dagen, jamen det er jo langt til. Den er op på 8.900, den er lige faldet, den er op på 9.000 i landet. Men den opdaterer sig selv live. Nu klonger jeg også mange, men 8, lige cirka 9.000 visninger om at være, altså det er på 2 dage, det er cirka 4.400 visninger om dagen. Altså hvis det er over 10.000, så er det over 5.000 visninger om dagen. Men altså forhold til, jeg er jo en, det er ikke faktisk går for storhedsvandet, jeg er jo en lille YouTuber, og jeg er jo ikke professionel på den måde, jeg laver professionel YouTube-video, men det er der så også mange, der ikke er. De laver alle mulige videoer, så de bare sidder og ævler her, så får de mange 100.000 visninger på deres videoer, så jeg har ikke særlig mange visninger på min video. Jeg har jo kun få 100. Men til gengæld har jeg jo rigtig mange videoer. Jeg har jo mere videoer end de fleste, så. Hvis alle mine videoer bare skulle have 1.000 visninger, så skulle jeg have 17 millioner visninger. Jeg har jo 17.000 videoer, så. Så jeg har cirka 6 millioner visninger. Men nu må vi se, hvad der sker. Men det er der i hvert fald en stor stigning, det synes jeg da. Men nu klokken faktisk ved at lukke ned nu for natten nu her. Jeg synes bare, der er noget rigtig kedeligt noget på dansk TV. Jeg kan kun se det her jo. Det er givet og så fjernsyn. Så. Men jeg har holdt min Netflix-konto, jeg har lukket det sidste par måneder. Det er simpelthen for at få tid til at læse tegneserier og Anders Andrade. Men nu er jeg begyndt at bruge de der pocketblade. Jeg lægger ikke bare og læser de der pocketblade. Jeg læser dem jo højt. Så jeg vil hellere bruge min tid nu på at læse de der gamle pocket-tegneserier, som jeg har nu. Eller bare lægge og læse Anders Sandblad, for de har en gang i halvdelen af Anders Sandbladene. Så jeg skal købe nogle flere Anders Sandblad for at lukke nogle af hullerne. Altså det skal ikke være sådan, at jeg nærmest skal have en komplet Anders Sandblad samling, før jeg gider at læse den. Men der er jo mange Anders Sandblad historier, de hænger jo sammen. Så hvis jeg kun har under halvdelen hver årgang, så er der jo rigtig, kan jeg jo ikke læse de der historier. Så, men det har aldrig meningen, at jeg skal have sådan en komplet samling af alting. Så. Men jeg bestilte for 750 kroner mere. Altså nogle pocketblader, som kommer en gang i starten af september. Jeg har ikke betalt ham endnu, jo. En 130-40 stykker, men det kommer ikke betaler meget mere for dem nu, så jeg får ikke så mange nu. Så der er sådan 140 stykker. På vej, det svarer sådan til, hvad der er de der tre der.
Så, men så har jeg også et par stykker af dem, men jeg skal også have nogen, fordi de læser jo to om dagen, måske det er jo 60 om måneden, så jeg skal hele tiden have nogen at læse af. Jeg vil godt have flere af de her Texas, nej, jeg vil godt have flere af de der Western tegneserier, jeg vil godt have mere af, og noget, som ikke er krig. Altså det, der er baseret at læse om 2. verdenskrig, hele tiden gider jeg jo ikke, jo. Jeg er ikke specielt interesseret i 2. verdenskrig, så... Men det var de der kampflyver med krigsblad, jeg kunne huske, jeg læste, da jeg var 12-13 år. I det her 1978-79. Men jeg synes, det er, det er der i hvert fald godt for mig, at der er flere, der har set nogle videoer. Men det er jo ikke nok, og 125.000 visninger er jo ikke nok. Men min YouTube-penge følger sig ikke med, altså min... YouTube-penge er så ikke stedet 40%, men min YouTube-penge er... Altså i stedet for, at jeg måske har fået lidt over 1.000 kroner for 100.000 visninger, så er min YouTube-penge stedet til det dobbelte. Fordi jeg får lidt... fordi i stedet for, at jeg kun får 1 øre på visning, jamen, så får jeg jo nærmest 2 øre nu. Jeg får en lille smule mere per visning, fordi det er nogle andre videoer, så... Hver før tiden, der fik jeg hoste i januar eller februar, der fik jeg altså under 1.000 kroner. I januar og februar, så er det stedet, det er godt nok også, den er også lidt over 2.000 nu, det er fint nok. Så det er jo antal visninger, man får penge for på YouTube, det er jo ikke antal subscriber. Men jeg vil gerne have nogle flere subscriber også. Men det skulle bare lige være en kort video, så jeg vil bare sige godnat herfra.